Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Velkommen til min kanal, hvor jeg denne gang vil fortælle om det her vandfilter fra Renovo. Renovo Trio vandfilteret her. Det kan filtrere op til 1000 liter. Vægten på det, det er 99 gram, og størrelsen det er 18 cm i længden og ca. 3,5 cm på det bredeste sted. Filteret her det kan anvendes i en lang række forskellige situationer. Det kan være en overlevelsessituation, det kan også bare være en vandretur eller ude på camping, eller i en situation, hvor du har brug for frisk vand. Det kan fx være ude i et område som det her, hvor der er forholdsvis tørt, men som du kan se, så er der et enkelt vandhul lige her bag mig. Det er også grunden til, at der er lidt hårde skygger ned over mig. Solen står lige op over mig, og det er forholdsvis varmt, som du kan se her. Så temperaturen ligger på omkring 40 grader Celsius, så det er klart, at organismen har brug for en del vand. Men lad os prøve at se lidt mere i detaljen på det her filter fra Renovo. Filteret her, det består egentlig af tre forskellige filtre. Der er det pre-filter, som er det her lille hvide filter, den her lille skive her. Når du får selve filteret her, så er der fire af de her skiver med. Porestørrelsen på dem, det er 5 microns. Og hvad betyder det så? Jamen, hvis du tager et almindeligt kaffefilter, så er porestørrelsen på det mellem 50 og 100 microns. Så det her, det er omkring 10-20 gange så tæt som et almindeligt kaffefilter. Prefilteret her, det er selvfølgelig beregnet til at sådan tage de største sedimenter i vandet. Det næste filter, det er sådan et hult membranfilter, der ligger herinde. Porestørrelsen på det, det er 0,05 mikron. Det vil altså sige, det er utrolig lille. Det betyder, at filteret her, det fjerner 99,99% af alle bakterier. Det kan sådan være som salmonella, E. coli og kolera. Det samme gælder med protozoa. Det er Giardia, Cryptosporidium, det er det, man får rigtig tynd mave af. Og så forskellige metaller, såsom bly, kviksølv og cadmium. Det fjerner også forskellige kemikalier, såsom olie, klorin og pesticider. Så det er et super, super godt filter. Det her membranfilter, der er herinde i, det får man frem ved først at pille bunden af. Så piller man selve drikkehætten af. Fjerner lige den her gummirem, der sidder omkring. Så vil du se, der er sådan to hakker her. Så drejer man lige selve drikkestussen. Trækker tingene fra hinanden. Og så kan man så trykke filter ud her. Det sidste filter, det sidder heroppe omkring drikkestussen. Og det er et aktivt kulfilter, og det er med til at fjerne en eventuelt dårlig smag, som skulle være ved det her vand, man nu drikker. Så i alt tre filter, prefilter, det her holofilter, og så det aktive kul. Og som sagt, det her hovedfilteret her, det har en porestørrelse på ned til 0,05 mikron. Det er altså utrolig lille. Og det betyder selvfølgelig også, at det filtrerer rigtig, rigtig mange ting væk. Og så her til sidst, der har du så selve drikkestussen, som er gemt under hætten her. Filteret her fra Renovo, det kan bruges i mange forskellige konfigurationer. Man kan bl.a. bruge det som det, der hedder et inline-filter. Det vil sige, at du sætter det direkte på slangen på dit drikkesystem. Det, der er lidt af ulempen med det her, det er, at der ikke er nogen sådan quick-connector her, der passer til nogle af de her gængse systemer. Man skal pille sin ventil af sin slange, og så skal man sætte slangen direkte på her. Lidt ligesom med sugerøret her. Det er så den anden metode, man faktisk også kan bruge. Det er, at hvis nu man har et sugerør som det her,
Der medfølger ikke noget sugerør med, når nu du køber systemet her. Men så kan du drikke direkte af en kilde, enten med sugerøret her, eller uden sugerøret. Den tredje metode, inde i selve bunden her, der er der et lille gevind, som passer til de her gængse 28 mm gevind, som er på de fleste flasker. Jeg har min 1 liters flaske her, men det gælder også colaflasker og også de mindre halv liters flasker. Der kan man så skrue sit filter direkte på. Og så kan man så drikke direkte af flasken her. Og så den sidste metode, det er, at man kan bruge det som sådan et gravity filter. Det vil sige, at man igen sætter sin slange fra sit drikkesystem, sætter man på bunden her, og så har man filteret her så langt nede som muligt i forhold til sin drikpose med vand i. Den kan ikke så langt ned som muligt, således at jordens tiltrækningskraft, den kan gøre, at den egentlig trækker vandet ned gennem filteret, og så drøber der så vand ud i en flaske, eller hvad man nu har til at stå til at modtage vandet her. I og med, at filteret her, det nu er 0,05 mikron, så betyder det jo også, at det filtrerer rigtig godt, og det filtrerer rigtig mange af de dårlige ting fra bakterier osv. Det betyder også, at når nu det kan filtrere 1000 liter, at det kan risikere at blive stoppet. Der kan man selvfølgelig bare pille det hele fra hinanden og så vaske det. Eller man kan også lave det der backflush, det vil sige, at man puster ind i selve mundstykket, og så løber der vand ud. Og det renser altså selve filteret her, det viser lige. Sådan. Som sagt, hvis ikke det hjælper, så kan man adskille filteret af, og så skylle det igennem, hvis man har vand til det. Nu viste jeg dig lige lynhurtigt, hvordan det virker, det her, når nu man drikker af en flaske. Men jeg kan også lige vise heromme bagved, i det lille vandhul, hvordan det ser ud, når man drikker med det her filter her, uden et sugerør på. Når jeg sådan kigger ned i vandet her, så det er meget mørkt. Det er sådan, det er helt rødt. Jeg kan se, der er nogle små haletusser, der suser rundt, og nogle enkelte små bitte orme, og nogle andre små dyr, der ligger og svømmer rundt hernede i. Det er stillestående vand, men jeg er helt sikker på, at det her filter her, det skal nok klare det. Ingen problem. Og i og med, at der er det her aktive kul her i, så fjerner det også den dårlige smag, hvis der skulle være det med det her stillestående vand. Som du kan se, så er jeg sådan i en forholdsvis akavet stilling, fordi at der ikke er det her lille sugerør, som følger med nogle af de andre filter. Så man skal altså forholdsvis tæt ned på vandet her, for at kunne drikke ordentligt af det. Så der vil jeg foreslå, at man får lavet sig et sugerør, eller får taget en ekstra lang slange med, man kan sætte på, og så kan man så sidde ordentligt, når nu man drikker fra sådan et vandhul som det her. Jeg har brugt filteret her i et stykke tid nu, og det har ikke skuffet mig på nogen som helst tidspunkter. Det har renset alt det vand, som jeg har kunne byde det, og det er endda vandhuller, som så meget værre ud end det, som er bag mig her. Der har ikke været nogen problemer overhovedet. Hvis jeg skal tale lidt om fordelene og ulemperne ved det her filter her fra Venovo. Jamen, ulemperne først. Det jeg nok synes er den største ulempe, det er det her med, at man ikke lige umiddelbart kan connecte til de forskellige drikkesystemer, der findes på markedet. Det kan være Platypus, det kan være Source Tactical Gear, det kan være Camelback og nogle af de andre. Der er man altså nødt til at pille selve ventilen af for at connecte. Den løsning, jeg har fundet på, det er fra et af mine ældre filtre. Der er taget den her connector, og den passer faktisk ned over Renovos connector. Og nu kan jeg connecte den direkte til alle de gængse drikkesystemer uden problemer. Og så synes jeg også, at jeg mangler den her, det her sugerør, som medfølger nogle af de andre. Altså sådan et sugerør som det her, således at man ikke behøver at skal have næsten hele ansigtet ned i vandet for at drikke. Men man har sådan en lille forlænger på her, så man får en lidt mere naturlig drikkestilling.
Den sidste ting, det er, at man skal huske på det her aktive kul. Nu man piller den her ud af posen, så begynder det her aktive kul heroppe i toppen, det begynder at blive nedbrudt. Og det, der går cirka et år, før det er nedbrudt totalt. Så skal man altså skifte filteret. Men det er så en af fordelene ved det her system her, det er, at man rent faktisk kan skifte filterne hernede i. Både det aktive kul, men også det her hollow filter, selve hovedfilteret her, som er på 0,05 mikron. Det kan man altså også skifte. Og det er forholdsvis billigt at gøre det. Så det er i hvert fald en kæmpe fordel. En anden ting, det er jo, at det er lille, så man kan bare have det i lommen, tage det op, når nu man kommer til sit vand, og så ellers stikke hovedet ned til vandet, eller have sin slange på, eller man kan skrue det direkte på en flaske, og så drikke derfra, eller endnu bedre, man har det permanent connectet til sit drikkesystem. Så det er super hurtigt og nemt at anvende, ikke ligesom nogle af de andre systemer, hvor man skal pumpe osv., der måske er flere slanger i brug. Så det her, det er meget, meget, meget nemt at bruge, og meget hurtigt at bruge. Og det er rigtig, rigtig godt til at filtrere vandet, som sagt 99,99% af bakterier og så videre, vira og også metaller. Så det er et super, super godt filter det her, også til prisen, synes jeg. Og så selvfølgelig, at det filtrerer op til 1000 liter. Det er alligevel en del. Det kan selvfølgelig godt være lidt svært at så holde lidt styr på, om man er på 600, 700 eller 800 liter. Men det er sådan en vurdering, man må tage, hvornår man nu synes, man har brugt det lang tid nok. Og så igen det her med det aktive kulfilter, skal man lige huske at skifte hver eneste år. Så alt i alt, så er det i hvert fald et filter, jeg sagtens kan anbefale, og som jeg også vil bruge i mange år fremover. Det er der ingen tvivl om. Super, super filter. Hvis jeg skal give det her filter en karakter på prisen på en skala fra 0 til 10, hvor 10 er det bedste, jamen så kan jeg finde det online på et engelsk site, hvor at prisen den er omkring 32 pund. Og det synes jeg faktisk, det er en fair pris for et filter, som filtrerer så godt som det her, og filtrerer op til 1000 liter, så der får det en klar 9'er. Og selvfølgelig, hvis man så skal skifte filterne på det her, jamen så selve hovedfilter hernede, det koster omkring $12, og det her aktive kulfilter, det koster omkring $10, og det er også forholdsvis billigere for det skiftet. Hvis jeg skal give den en karakter på kvalitet, så er det super kvalitet. Jeg har ikke haft nogen problemer med det overhovedet, jeg har tabt det, og det fungerer stadigvæk. Jeg har hørt om folk, som har lidt problemer med selve bunden hernede, når nu de skruer det på nogle af de her flasker, at de får sådan nogle mikroravner heri, og dermed får lidt luft ind også, når nu de suger. Jeg har ikke selv oplevet det, og det kan eventuelt være noget et problem, som har været i starten med de her filter, som nu er blevet løst. Jeg har i hvert fald ikke haft nogle problemer med det overhovedet, så der får det også en klar 9'er. Hvis jeg skal se på brugbarhed, jamen der er vi nede på en 8'er, og det der trækker ned, det er det her med, at når nu man skal connecte til nogle forskellige drikkesystemer, at det er lidt besværligt, og det er ikke altid, at den bliver siddende på slangen, når man har sat den på. Så derfor så er vi nede på en 8'er. Havde vi nu haft en lille connector hernede, så har vi været på en klar 9, og ingen tvivl om det. Det var, hvad jeg havde at fortælle om det her Renovo Trio vandfilter. Super godt filter, som jeg sagtens kan anbefale. Husk, hvis du vil se mine kommende videoer, at abonnere på min kanal. Tak fordi du kiggede med. Vi ses. Hej.